Min iPhone 7, det er ikke min rigtige briller, dem her. Min iPhone 7 er blevet afleveret til reparation. Skærmen var gået i stykker. Og den skulle hentes af en UPS-mand, som ikke vidste, hvad det var, man skulle. Og gjorde vi heller ikke. Men, så jeg har en masse ting i overskud lige nu. Og der er det der markat, der også sad på æsken, da jeg fik mit smart battery case. Og jeg har det der, om det her, det, altså alt det andet, det måske, hvad det er, at den skulle have været ned det her og sådan noget. Det er lige meget, men den her, den skulle nok have været på. Men må se, om min iPhone 7, den overhovedet bliver repareret, eller den bare forsvinder, fordi at folk ikke ved, at der er et batteri. Kunne være, man skulle hænge den her op sådan et eller andet fedt sted. Men den er sendt til reparation. Lige så snart den kommer tilbage fra reparation, så skal jeg sælge den. Det prøver jeg at gøre lidt klart, så jeg prøver at finde ud af, jeg har sådan de der tre covers til min iPhone 7 Plus, som jeg tænker, dem kan folk få med, de er også gået i stykker, så det hele passer vel sammen. Apropos iPhones, der er gået i stykker, nej, det er ikke apropos noget, men apropos iPhone, så kunne jeg godt tænke mig i dag at snakke lidt om, hvad jeg tror Apple de kommer til at udgive her i 2019. Nu er vi jo inde i februar, og rygterne de er så sandelig også begyndt, så det tænker vi lige skulle snakke lidt om. Til at starte med iPhones, der kommer selvfølgelig en ny iPhone til september. Om det bliver iPhone 11, om det så bliver 11, eller om det er XI, eller hvad fanden det kommer til at hedde. Det er der ikke nogen, der ved endnu. Men der kommer nok en. Og det eneste, som måske vil være sådan meget forskel på den, det vil være designet. Især kameraerne bagved. Der går rygter om, der kommer til at være tre kameraer. Der går også rygter om, der er stadig bare to kameraer, men at den nu er, at kameraet ligger i midten. I toppen af bagsiden, eller hvad man skal sige. Det vil jo ikke være første gang på en iPhone, at kameraet ikke lå i det ene hjørne der. Og det design synes jeg faktisk er rigtig fedt. Der var allerede, da iPad Pro blev udgivet her i oktober, at der nu kom den nye iPhone, der skulle komme i år, ville have det der lidt kantede look, som iPhone 5 og 5S blandt andet også har. Så præcis ved den nye iPhone, jeg synes, det ville se rigtig fedt ud, hvis der var det der med kameraet sad, og den var lidt kantet. Det ville være rigtig fedt. Men ellers så tror jeg altså ikke, der bliver skide meget forskel på det. Tim Cook han sagde i et interview med et medie, at Apple vil fokusere mere på service og blive et servicefirma, ligesom der er Apple Music og iCloud og sådan noget der. Og derfor så er der også spekulationer nu, at Apple vil lave en film streaming service til at erstatte iTunes. Så kan iTunes vel i bund og grund lukke det efterhånden, hvis man så begynder at bruge det. Og grund til, at de rygter de også går, det er fordi, at der er også nogen, der går og siger, at Apple faktisk har lavet kontrakt med forskellige produktionsfirmaer om at lave serier. Men hvis du man for eksempel har Apple Music, så kan du også gå ind under det punkt, der hedder Browse. Så er der noget, der hedder TV og film. Der ligger blandt andet Carpool Karaoke, der ligger forskellige koncerter og sådan noget derinde. Ed Sheeran-dokumentaren, blandt andet dagen fra, den er produceret af Apple Music. Eller distribueret. Det er Apple Music, der er bestilt, eller jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Men det er Apple Music, der står bag den. Det er Apple, der gør det. Så jeg tror helt klart, at i 2019 kommer vi til at se mere om det. Om den der filmservice-tjeneste, hvad fanden nu skal være, om den så kommer. Det tror jeg ikke helt på, den gør. Men jeg håber det lidt. Det kunne være mega fedt. Og udover service alt sådan noget, så iOS 13, der, jeg har ingen idé om, hvad der skulle komme. Jeg har heller ikke til en ny WatchOS eller macOS for den sags skyld. Men jeg håber til iOS 13, at der kommer dark mode. Ligesom der er på macOS nu, at der simpelthen kommer en, hvor det hele bare bliver sort. Fordi det ser fedt ud på iPhone 10 og 10S og 10S Max, fordi det er OLED-skærm. Og så også fordi det sparer lidt batteri. Plus det er også bedre for øjnene, når man ligger om natten. Det kan godt være, at du både har True Tone og Night Mode slået til. Men når du så går ind med en hvid baggrund, når du ligger i mørket, det går stadig ud i øjnene. Så hvis det var helt sort, så gør det bare ikke så ondt i øjnene. Så må du bare nogle solbriller på, det ved jeg ikke. Så det håber jeg virkelig. Hvad der ellers skulle være af nye ting, det kan jeg simpelthen ikke komme på. Men dark mode i hvert fald, det ville være rigtig fedt. Tilbage til produkter. Den der iPhone, den håber jeg virkelig kommer. Så er der også snak om, at Apple lancerer nye iPads her i marts måned, som de også har gjort de sidste to år, sådan en billig iPad, eller hvad man skal kalde det, en budget version. Det er der også rygter om, kommer den her gang, hvor der også er smart connector på og supporter den nye Apple Pencil 2, og der også skulle være Face ID. Men der er også rygter om, at der kommer en ny iPad Mini. iPad Mini 5 må det være. Og det er måske meget fedt. Fordi iPad Mini 4, som man stadig kan købe lige nu, den er meget gammel. Den er så gammel, at den har A8-chippen i. A8, det var den, som kom i iPhone 6. Det var den, Apple TV 4 kommer, og HomePods kører på A8. Det vil sige, den er rigtig gammel nu. Så den skulle
få en opgradering. Jeg tror så nok ikke, der kommer en A12 i. Jeg tror måske, der så bare kommer en A11. Måske kun en A10. Men der har været stor efterspørgsel på en ny iPad Mini, så nok derfor Apple tænker, giver det lidt skud. Jeg tænker ikke, der kommer en ny iPad Pro i år. Jeg tænker, de venter til næste år 2020 med at udgive 4. generation af den for eksempel. Men altså så i stedet for bare kommer den her almindelige iPad og så en ny iPad Mini. På Mac-området, der tænker jeg, at der kommer en lille opgradering til MacBook Pros og måske også til iMac. Og så tænker jeg også, at nu får vi endelig den der Mac Pro, som vi har gået og ventet på de sidste mange år. Nu skulle der komme en ordentlig en. Så det håber jeg virkelig, at Apple får taget sig sammen, og nu kommer den der nye Mac Pro. Den bliver sikkert skide dyr, så jeg skal ikke have den. Men det vil bare være fedt, at den endelig kom. Udover det, der kommer nok heller ikke noget nyt Apple TV. Det kan være, at vi er heldige, der kommer en ny HomePod, måske sådan en HomePod Mini, eller hvad fanden det kan være. Der er også stadig rygter om, der kommer en ny iPod, men det tror jeg ikke på mere. Så det bare lad den iPod dø stille og roligt. Det var sådan set det, som jeg tænker, at Apple udgiver en ny iPhone med en nyt design, dark mode til iOS, opgradering til MacBook Pro'en og til iMac'en, og måske en iPad Mini og en almindelig iPad, ny version af det. Og så dropper vi iPod'en, og HomePod kommer til Danmark. Det kunne være rigtig fedt. Det var bare lige en, jeg smed ind, fordi det mangler også. Så hvad tror I, Apple lancerer det her år? Skriv ned i kommentarfeltet, sådan så vi alle sammen vi kan dele vores ønsker og håb for fremtiden. Det lød mig alt for filosofisk i forhold til, hvad der var. Men skriv i kommentarfeltet, og så husk at like og subscribe og comment. Jeg skal lade den der sang til. Det kunne være rigtig meget. Den skal jeg lade. Så vi ses. Tænk anderledes.